Mit navn det er Amanda. Jeg er studerende på IBA her i Kolding. Det, der faktisk er sket i løbet af de sidste 10 år, det er, at der er kommet mange flere studerende her til Kolding. Vi har fået hele det her campusområde op at køre. Det har virkelig gjort Kolding Kommune til en mere attraktiv studiekommune, og også til en stor videnskommune, hvor vi virkelig er dygtige til at samarbejde omkring viden. Innovation er en stor del af alting i dag, og derfor er det også vigtigt, at man hele tiden holder sig up to date. Og det gør de erhvervsdrivende blandt andet ved at lave de her samarbejde med de studerende i Kolding. Vi kan bare sætte jer ned. Tak fordi I er kommet. Vi er rigtig glade for at se jer her. Jeg hedder Tina Thomsen, og jeg er projektudvikler i Design City-projektet. Der er jo sket rigtig meget de sidste 10 år, hvor vi har arbejdet med denne her designsatsning. Vi er jo gået fra at være en rimelig almindelig provinsby til at være en by, der virkelig sætter rammerne for samarbejdet mellem erhverv og de læringsinstitutioner, vi har i området. Det vi arbejder med er jo at skabe en ny bydel, og det er her, hvor I kommer ind som vigtige samarbejdspartnere og inputgiver i den videre udvikling af projektet. Som erhvervsvirksomhed her i Kolding, der har vi så den udfordring til jer, at vi gerne vil have jeres input og arbejde sammen med jer om, hvordan vi gør det til et bedre sted at være. Jeg tror, vi kan få et godt samarbejde op at køre her. Vi har i hvert fald nogle gode muligheder for at lave nogle spændende tænkninger, nogle nye processer osv. Så jeg tror bare, vi vil hjem og prøve at arbejde videre med det her, og så vil vi snakkes ved igen om noget tid. Vi har jo arbejdet på livet løs de sidste par uger her, så vi har rent faktisk nogle konkrete forslag til dig for det. Det lyder spændende. Jeg glæder mig meget til at høre, hvad I har arbejdet med. Det, som de studerende her i Kolding nu her kan tilbyde erhvervslivet, og hvorfor vi er attraktive over for dem, er, at vi har så mange innovative idéer. Hvordan kan vi få det her til at ske i virkeligheden? Der er jo noget omkring, at sådan her bare Kolding en gang, og sådan at de her fede industribygninger, hvis det var, man ligesom kunne lave det moderne, også måske med noget galleri eller et showroom, der handlede om alle skolerne sammen. Sådan, kom lige ned og se, fordi der er rigtig god mulighed for det her også, og så videre. Ja. Vi har været ude og lave en hel masse undersøgelser og snakke med alle de studerende. Nu er vi jo rent faktisk næsten 9.000 studerende her i Kolding, og taget en god portion af dem og prøvet at snakke med dem om, hvad de gerne vil have, hvad der kan ske herfra, for at bibeholde det her gode studiemiljø. Og et havnebassin, det er faktisk, som du kan se her, det er noget af det, som vi rigtig godt kunne tænke os at arbejde videre på. Og på den her måde, der går vi lidt væk fra det professionelle, som vi ellers har lagt rigtig meget vægt på indtil videre. Men så har man simpelthen det her uformelle sted også, midt nede i campusmiljøet. Jeg synes, det er en meget relevant idé i udbygningen af Campus Kolding og Design City, så vi bestemt tager den med i vores overvejelser. Det, at Kolding i dag er blevet en vidende designkommune, der tager sin egen medicin og virkelig arbejder med at veksle viden mellem erhvervslivet og de uddannelsesinstitutioner, der er i Kolding, er en guldgruppe. Vi er en del af en proces, der bliver ved med at arbejde sig større. Og det har helt sikkert kun været muligt i og med, at Tina og Design City har gået ind og været åbne over for den synergieffekt, der skal skabes her. Men det er der også mange af de andre erhvervsdrivende, der også har gjort i Kolding. Og det er det, der virkelig har gjort, at vi kunne vokse.